Her får du en kort forklaring på, hvordan du finder dit undervisningslokale første undervisningsdag på VUC Aarhus. VUC Aarhus er netop flyttet, og vi befinder os nu på Dalgas Avenue 2. For at finde dit undervisningslokale, skal du finde dit skema på Lotus Web. Du finder et link til Lotus Web på forsiden af skolens hjemmeside. Klik her. Log ind ved at skrive dit kursistnummer i det første felt, og de 6 første cifre i dit CPR-nummer i det andet. Klik på OK. På dette skema skal kursisten møde mandag den 17. august kl. 10:15. Kursisten skal være i lokale 513, altså på niveau 5 i lokale 13. Bemærk, at hovedindgangen er på niveau 2. Vi ses på Dalgas Avenue 2.